Fortell, men ligger det hjemme. Og stemmebåndet kommer med så. Men alligevel er der ufattelig mange mænder, der kommer sådan en dag. Rikke var jo ikke den, der kom slæbende hjem med en hel masse. Men pludselig en aften, så kom hun med pip. Og jeg tænkte, du må virkelig gøre noget. Og vi spiste altid i køkkenet, og der var god plads. Og jeg havde lavet det største sillebord, jeg nogensinde har lavet. Ja, det er rigtigt. Og manden spiste ikke sillebord. Det er rigtigt. Hvor populær tror I, jeg var. Men det blev populært. Rasmus og jeg var utrolig glad og tryg for det forhold, vi fik. Men de drenge! Aldrig har jeg næsten mærket noget så kærligt og varmt og følelser. Hvor har de det fra? Men altså, manuskriptet kan jeg læse for jer en anden dag. Men hjertelig tillykke. Og fremover god vind. Det får vi i morgen. For jer alle sammen. Tak.